Jeg synes, at børn i den grad har brug for adgangen til naturen, fordi de har ligesom den her umiddelbarhed, og de er jo lige kommet til verden, kan man sige. Og det er lidt ærgerligt, hvis de mister den for hurtigt, synes jeg. Altså en stor del af workshoppen er jo teknik, fordi vi bruger teknik til at omforme det, som vi finder i naturen, til noget et kreativt udgangspunkt. Kan du kende stedet? Workshoppen, som vi laver, den går ud på, at børnene de kommer med os ud i nogle hold, og så skal de hver især optage to lyde på deres mobiltelefoner. Okay, er der nogen, der kysser? Nej, det er nogle sten. Det er stenene, der slår i munden. Det lyder som nogen siger. Og de skal indsamle to materialer. Og begge, både lyd og materialer, det er noget, som de indsamler i naturen. Okay, og hvad med dig? Skal du også være med til at finde nogle lyde? Så kommer de ind til to stationer. Der er en station hos mig, som er lydstationen. Og hos mig, der transformerer vi de her optaget lyde ind i en loopmaskine, og vi kan sætte nogle effekter på, og lidt forskellige ting. Så de prøver bare at lege helt intuitivt med det. Nu skal du ikke blive bange, for nu kommer der en effekt på, ikke? Så du prøver at lave, og så siger du bare den lyd. Kan du prøve at sige den inden i mikrofonen nu? Og ud af det kommer der en lydskitse, som vi så bruger til den anden station, som er den station, vi kalder skyggespil. Og den står My for. Og det er her, hvor de bruger de materialer, de har indsamlet. Altså bottom line er, at de får mulighed for at arbejde med de her ting, de har indsamlet, på samme måde, som når vi arbejder med dem. Så de får lov til at komme ind i vores kreative hjerner og vores kreative måde at arbejde på. Det sjove med workshoppen, det er jo faktisk, at det er det, som My og jeg normalt laver, når vi selv er ude og performe og lave koncerter. Nu prøver vi bare at skabe et univers, som vi inviterer nogle børn ind i. Alle kan bruge deres kreative evner. Det kræver ikke nogen forudsætning. Og udover det, så vil vi også gerne vise børnene, at man kan bruge sine telefoner på nogle andre måder. Det kunne jo være mega fedt, hvis de her børn, der er med, og deres familie også, tager det med, sådan at når de så er ude på deres søndags gåtur, at de har telefonerne, hvis de har telefonerne med, at de så måske leger videre med det og optager nogle flere lyde. Og så vil vi gerne give de her børn og deres familier nogle gode oplevelser i naturen. Og nogle gode oplevelser med kreativitet. You sat in the railway, losing control. You sat in the railway.